Når man rejser i Kalahari-ørken, så kan man opleve noget, der ligner regnorme, men er lidt tykkere og sådan lidt tusindbensagtigt. Og det er en tongololo. Og som regel så bor de nogle stykker sammen, eller går ud på togt sammen om morgenen og kommer hjem om aftenen. Og det der er det fede ved tongololoer, det er, at om aftenen, når de vender hjem, så går de efter hinanden, så fuglene, der kunne være deres fjender, der kan dykke ned og tage dem, de tror, det er en lang slange, og så dykker de ikke, og så bliver de ikke spist. Tongololoer, det er også nogle sjove nogen, fordi man kan jo klippe dem over, og så kan de leve videre. Det er jo ligesom regnorme. Og ude i Kalahari-ørkenen, der er jo næsten ikke noget vand. Jeg har kørt gennem i sådan en rigtig gammel Land Rover, der havde telt på taget, hvor man kunne sove. Og så om natten, så kunne man høre de store løver. Men tongololoerne, de havde det fint. Nu kommer sangen om tongololo. Kalahari, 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 Kalahari. Rigtig, rigtig godt. Og så kan I gå i rundkreds, mens I laver den, og så vend ansigtet ind mod midten, når I skal lave det der Kalahari. Så man går sådan her. Tongololo, tongololo. Whoa, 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 whoa. Og så står man ind mod midten. Kalahari, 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 Kalahari. Woo! Og så er vi jo alle sammen tongololoer, der går hjem fra den lange, lange dag i Kalahari-ørken.
Se, Kalahari-ørken, det er ikke en ørken som Sahara-ørken, sådan kun med sand. En ørken, hvor der er meget, meget lav vækst. Den er stor, og den ligger mellem Sydafrika og op i Mellemafrika. Stort, stort område, hvor der ikke bor ret mange dyr og heller ikke ret mange mennesker. Men der bor nogle mennesker, der hedder sand people. De kan leve med helt vildt lidt vand. De har sugerør, og så kan de putte dem ind i kaktussen, og så kan de lige suge vandet op. Nogle fantastisk spændende mennesker. Og jeg kan huske, jeg kørte og kørte og kørte ind i Kalahari-ørken, og pludselig kom jeg til sådan en lille landsby, hvor der boede sandfolk. Og så sagde de til mig, do you have a newspaper? Og det havde jeg jo ikke. Det eneste, jeg havde, det var, at jeg havde pakket noget mad ind i aviser. Og så pakkede jeg jo maden ud, og så fik de aviser, som jo måske var 3 måneder gamle. Men det var de ligeglade med. De skulle bare læse avisen. Er det ikke magisk? Det var så spændende. Jeg kan kun sige til jer, hvis jeg har lyst til at rejse til Afrika, så gør det. Det er et meget, meget fortryllende sted. God fornøjelse.